Biografen har skabt en hel masse. Det har skabt minder, klassikere og karrierer, bare for at nævne lidt. Kom nu, det er den sidste. Bare tænk på alle de minder, som du har skabt i biografen. Den er jeg, du. Det er første gang, at den er snydt med. Det er altid det, som filmproduktioner gerne vil opnå. Men filmverdenen er i forandring. Biograferne har haft det hårdt, især efter coronapandemien i 2020. De danske biografer har også skabt sit præg på dansk kultur. De producerede og viste danskerne en masse film. Nogle af de film er Olsenbanden, som i dag er et af Danmarks største filmfranchises. De blev produceret af Nordisk Film, og de er de mest sete danske film i biograferne nogensinde. Hos Nordisk Film går der utallige timer ind i at lave de perfekte øjeblikke på det store lærred. Og men man er til spas, gys eller drama. Med nye teknologier i studierne kan vi erstatte green screen og give en mere indlevende oplevelse med vores LED-studie. Hos Nordisk Film bevarer vi den danske filmindustris spæde start i verdens ældste stadig stående filmstudie. Det giver et indblik i Danmarks vej fra banebrydende stumfilm til Olsenbanden. Det ligner lort. Hvad fanden skal det forestille? Så det er pikke-kælingemønster. Og til vores store succes med computeranimeret film. Biografen er altså ikke kun underholdning. Det er en del af dansk kultur. Det er noget, som skal bevares og bygges videre på.